alle piger, og velkommen tilbage til kanalen. I dag der har jeg en ny video til jer, og jeg ved godt, jeg har holdt en rigtig, rigtig lang pause fra YouTube, men jeg tænkte egentlig bare, at jeg ville starte med den her video, som er sådan en samlet haul for, hvad jeg har købt de sidste par måneder. Altså, jeg har tænkt mig at lave to, en med beauty og makeup, og så en med accessories og sko. Jeg kommer ikke til at tage tøj med, fordi jeg simpelthen efter, at jeg har taget alle de der kilo på, gået fra størrelse ekstra small til medium. Så jeg har været ude og investere en hel masse nyt tøj, og meget af det har jeg også fået, har min mor også fået sød at give mig. Jeg synes, det er meget rart, når YouTuber holder en pause, at de laver sådan et samlet haul, eller sådan en opsamlingsvideo for, hvad der ligesom sådan er sket. Og fordi jeg har skrevet om, hvad der er været sket på min blog, så vil jeg linke indlæggene der, og så gider jeg ikke lave en hel video om det. Det synes jeg simpelthen er lidt for svagt. Så ja, jeg tror egentlig bare, jeg vil se at komme i gang med det her. Jeg tænker, at vi starter i normal. Og det er jo selvfølgelig af flere omgange, i og med det selvfølgelig er igennem flere måneder. Men lad os gå i gang med det, jeg har købt for normalt. Jeg har købt først og fremmest en øjenskyggepalette fra Wet n Wild. Denne her har jeg simpelthen... Både denne her øjenskyggepalette og Wet n Wilds øjenskyggepaletter generelt har jeg bare hørt rigtig, rigtig mange YouTubere. Jeg har prøvet min endnu, fordi den har ligget i en af de poser, der har ligget nederst. Så nogle af tingene har jeg haft prøvet jo, eller haft liggende, men de virker, altså, alt det, der er lige sådan en børste her, jeg tager lige ud, fordi de er så irriterende. Jeg har prøvet sådan lige at swatch dem, og de virker altså virkelig, virkelig bløde og virkelig, virkelig pigmenteret på øjnene. Jeg har købt 4 lip liner fra W7. Jeg har en rød og en nude, som bare er min yndlings, altså high-end og drugstore. Altså, den slår alt. Jeg synes endda, den slår min MAC lip liner. Så derfor så tænkte jeg, at jeg skulle investere i nogle andre farver. Jeg har købt en, der hedder Melbach, tror jeg. Som er sådan en mørkepink farve. Okay, vi swatcher den her. Som er der, og den, igen, det er min yndlings lip liner, og så har jeg købt Siraz, tror jeg, det hedder, som er sådan brunlig, med sådan lidt rødlig undertone, og så har jeg købt Nude og Brown. Brown, det er, som navnet siger, en brun. Og nude er så en nude brun farve, som faktisk er den virkelig bare perfekte nude for mig. Jeg har lige lavet swatch af dem alle sammen her. Hvis vi skal gå videre, så kan vi gå videre til Magasin. Og der havde jeg faktisk et gavekort inden, jeg fik af mine svigerforældre i fødselsdagsgave. Og så var jeg inde lidt efter, jeg tror det var sådan i februar. Og der købte jeg så også lige lidt flere ting, end det nu, når jeg alligevel var der. Og den første ting, jeg købte, det var en rysten. Fordi den ser ikke så lækker ud. Det er en neglelak fra L'Oreal, som er en hvid neglelak. Og det er i farven 112. Det ville være pænt, hvis man skulle lave noget andet end bare at lægge neglelak henover, og så kunne man lave mønstre eller sådan noget, ikke? Men jeg synes bare, at hvid neglelak er ikke noget, man sådan ser så meget. Så derfor tænkte jeg, at den hvide neglelak, det kunne være en prøve. En af de andre ting, jeg har købt, det er sådan eyeshadow for Nilens Jord. Der står ikke noget. Den hedder bare eyeshadow, og det er sådan en creme og en skygge i farven Pearl Rose, og det er bare sådan en helt fin, og man kan næsten ikke engang se den, den skal rimelig meget, så den skal have lidt gang hen over øjenlåget, og den er rigtig flot. Og den er bare rigtig, rigtig fin, sådan rosa farvet, og det kan gå til mange lyse
sets. Men jeg har købt den her for Nilens Jord, som er i farven 209, og som er den mørkeste farve. Og umiddelbart, når man ser den i potten, der tænker jeg, okay, den, du er ikke særlig mørk. Men når den så kommer i mine øjenbryn, som I kan se, er ret mørke, så blev den helt vildt brun. Det var ligesom sådan, den transformerede sig til at blive mørkere. Den er i hvert fald rigtig, rigtig flot i mine bryn. Det sidste, jeg har købt i magasinet, det er, der var 3 Maybelline mascara på tilbud for, altså sådan, tag 3 betalt for 2, hedder ikke det? Jo. Så jeg valgte nogle mascara, som jeg har hørt om, og en, som jeg kender i forvejen. Den første, det er den her Lash Sensation Lash Multiplying Mascara. Og det er min yndlings-youtuber, Camilla Frederikke, som snakker om den. Jeg havde det bare sådan lidt, da jeg havde hørt tilstrækkeligt nok om den. Okay, den er bare nødt til at prøve. Altså, sådan har jeg det tit. Så bliver jeg også nødt til at prøve det, fordi jeg skal se, om det virkelig er så godt, som der bliver snakket om. Men det var i hvert fald det første. Og nummer 2, det er The Rocket Volume Express Mascara. Og den har jeg også hørt om på YouTube, men jeg kan ikke kunne tale i gangen. Og så igen havde det sådan lidt, okay, den bliver jeg bare nødt til at prøve, fordi jeg skal se, om den er så god, som den er. Og den sidste, det er Gigant Lash Very Black. Fordi mine øjenvipper er rigtig, rigtig mørke. Og rigtig, rigtig flotte. Og den her har jeg haft før, da jeg var sådan 16-17 år måske. Og den huskede jeg bare som rigtig god. Og så tænkte jeg, at jeg ville prøve den igen og se, om den stadig var lige så god, om jeg synes, den gav mig det. Har det næste, så er det sådan lidt supermarkedskøb, hvis man kan sige det sådan. Noget af det har jeg købt i Bilka. Det tager jeg lige til at starte med. Og 2 ting, jeg har købt i Føtex. Den første ting, som jeg har købt i Bilka, er den her Essence Get Picture Ready Eyeshadow Palette. Og har den en farve? Nummer 10 står der. Er det farve? Anyways, men den ser i hvert fald sådan her ud, og den har nogle matte, men det er mest en shimmer og enkelte matte, og de er bare de her neutrale champagne, hvad kan man sige, altså de der sådan lyse farver. Jeg købte både en til mig og en til min jæse, fordi vi skulle have matchende øjenskyggepaletter. Vi synes lidt, jeg synes i hvert fald, det er hyggeligt, og om matche lidt med min snart 10-årige niece, og hun synes også, det er super skønt. Og så længe hun synes det, så udnytter jeg mig da bare af det, at hun synes, det er fedt. Den skulle vi i hvert fald begge to have. Så koster den en gang 50, og så kan det briste eller bære. Ikke? Jeg har ikke prøvet den endnu, så jeg kan ikke sige, om den er god. Så har jeg købt 2 ting fra Essence igen, som kan blive Føtex, tror jeg. Og den ene er den her Essence Camouflage Makeup og Concealer High Coverage No Mask Effect Long Lasting Found Ivory. Det var det længste navn, der overhovedet ikke gav nogen mening, synes jeg. Men det er i hvert fald den her foundation, som jeg heller ikke har fået prøvet endnu, som jeg også glæder mig til at skulle prøve, men jeg har desværre bare det problem, at i Danmark laver vi åbenbart ikke foundations lavet til danskere. Altså, amen, jeg synes virkelig, at det er rigtig, rigtig svært at finde en farve i min farve. Altså Ivory, som er den lyseste i de fleste butikker og i de fleste brands. Altså i hvert fald for Rimmel og åbenbart også det her. Det er bare ikke lyst nok. Altså jeg er helt nede i 110 Porcelain i Maybelline's Fit Me, og det er den, der passer mig nu. Altså til sommer kan de godt gå, men jeg synes bare, det er ærgerligt, at vi ikke har et større farveudvalg. Så jeg ved ikke, om den her farve den passer mig. Jeg har slet ikke åbnet den, fordi jeg ville ikke have, at den skulle ligge og blive gammel eller tørre ud. Så jeg har lige lavet være med at åbne den, før jeg skulle prøve den. Og den næste ting, også fra Essence, og det er den her Make Me Brow Eyebrow Gel. Og den er
sindssygt god. Altså, når du dypper den ned i først, så er jeg lige nødt til at tørre den af, fordi den virkelig giver så meget produkt. Så hvis jeg ikke lige får den skrabet af på kanten, så bliver mine øjenbryn ikke særlig pæne, fordi så ligger der bare sådan en klat til at starte med, og det ser jo ikke særlig pænt ud. Men jeg har i hvert fald hørt en masse YouTubere snakke om den her. I starten kunne man få Essence i Tyskland og ikke i Danmark, men nu er det kommet i Danmark i de fleste Bilka og Føtex, har jeg i hvert fald erfaret, der hvor jeg har været. Og jeg var også bare nødt til at prøve den igen, fordi jeg havde hørt så mange snakke om den, så skulle jeg jo virkelig teste, om den var så god. Så den har jeg også investeret i. Og det næste, det er købt i Rema og Netto, tror jeg. Den første, det er den her L'Oreal El Vital Extra Ordinaire Clear, tror jeg. Dry Shampoo. Og jeg prøver sådan lidt at udforske lidt dry shampoos, fordi jeg har selvfølgelig Batiste, og det, altså det kan godt, selvom der er så mange udvalg, så kan det godt være sådan lidt, okay, nu har jeg prøvet dig, nu vil jeg gerne prøve noget nyt-agtigt. Og når det så er sat ned til en 20'er, så havde jeg det sådan lidt, okay, det kan jeg godt lige overkomme, hvis den ikke er særlig god. Og den glæder jeg mig til at prøve. Jeg har ikke prøvet den endnu igen, fordi jeg har en i brug, og jeg prøver lidt at lade være med at åbne for mange produkter ad gangen, så jeg kan nå at få dem brugt op, inden de bliver for gamle. Den jeg har at vise, det er denne her Nivea Daily, eller Gently High Makeup Remover. Og det er igen en makeup fjerner til øjnene. Og jeg kan rigtig godt lide de her vand. Jeg havde en gel på et tidspunkt fra Matas, fordi man kunne, jeg havde optjent nok striber til den, og det gik bare overhovedet ikke for mig. Så jeg var nødt til at investere i en ny. Nu har jeg så åbenbart, jeg har gang i en ude på badeværelset, så den glæder jeg mig også til. Okay, inden vi tager Sephora Max, som har gemt sig nedenunder den her store kasse, som er for Krokopantet, tænker jeg, gerne lige vil have den af vejen. jeg har købt en masse NYX, og det er faktisk kun, det er kun NYX-produkter, men nogle af dem er købt i Matas, og nogle af dem er købt på Krokopantet, men jeg har bare samlet dem alle sammen her, fordi det er nemmere at holde styr på, så. Og jeg kan altså ikke huske, hvad der er købt hvor, så det må I lige leve med. Men hvis vi skal starte et sted, så vil jeg starte med denne her palette, som er en illuminating palette, en highlighter palette. Og den kommer her med 3-5 farver, og jeg har prøvet nogle af dem. Jeg har prøvet den der, som giver det flotteste, altså virkelig on point highlight, og den der blandet med den der er også rigtig flot. Så det er det, jeg gør. Det næste, jeg har købt, det er den her Sweet Cheeks palette fra, ja, selvfølgelig fra NYX, fordi jeg har lige sagt det hele. Jeg har lige sagt, det hele er fra NYX, så det giver god mening. Men i hvert fald, den har 8 blushfarver i, og jeg må altså give dem, at jeg kan slet ikke se. Jeg har prøvet en eller to af dem, og jeg kan ikke se, hvor det er, jeg har dyppet den i. Så det kan jeg desværre ikke fortælle jer. Jeg har ikke prøvet den så meget, fordi at her, når jeg har skulle i skole og sådan noget, så har jeg bare gerne vil have, at det skulle være noget, jeg vidste om morgenen, altså når det skal gå stærkt og sådan noget, så har jeg ikke rigtig lyst til at sidde og lege med det. Så skal det bare mere være noget, jeg ved, der virker, og noget, jeg hurtigt kan kaste i hovedet, ikke? Men det næste, det er nogle brynprodukter. Og den første, det er den her Brow Gel. Det her er den mørkeste farve, og det er i Espresso, og den er seriøst god til mine øjenbryn. Fordi at den er min øjenbryns farve, kan man sige det der? Jeg putter den ikke på, for at den skal have farve. Jeg putter den på, for at den skal holde på brynene. Men det er min øjenbryns farve. Jeg har nogle gange lidt svært ved i drugstore at finde. Jeg har nogle gange svært ved at finde brynprodukter, der er mørke nok til min øjenbryn, og som jeg gerne vil have, de skal se ud
Altså, fordi jeg kan godt finde en farve, men så bliver den lidt lysere, og det synes jeg ikke. Altså, den måde, jeg gerne vil have min bryn, der har jeg rigtig svært ved nogle gange at finde det i drugstore. Jeg kan sagtens finde det hos noget som for eksempel Anastasia by Beverly Hills, men jeg bliver bare glad, når jeg finder den. Og det er det samme med den her brynpuder, som også er i Expressus. Den er fantastisk til min bryn. Jeg har haft prøvet den. Så det glæder jeg mig i hvert fald til at skrive noget mere. Og det sidste, det er den her Tinted Brow Pomade. Igen fra NYX i farven Expresso. Og den har jeg ikke haft prøvet endnu. Som I kan se, den er helt ubrugt. Så den glæder jeg mig selvfølgelig til at skulle lege den. Så har jeg købt to af de her NYX Soft Matte Lip. Hvad er det? Soft Matte Lip Cream. Og jeg har købt den i farven Enia. Som er sådan en mørk brun-agtig farve. Og så har jeg købt Copenhagen, som er sådan en meget mørkerød farve. Det er vinterfarve. Jeg kører sådan sæsonfarver, så om sommeren og foråret kan jeg godt lide de der peachy, lyse farver. Både på læber og på øjne, og om vinteren kan jeg godt lide de her mørke farver. Så til vinter vil jeg glæde mig til at købe noget NYX Metal Lip Cream, som er sådan en en lidt sjov ting, som jeg tænkte, jeg kunne bruge til et make-up look på kanalen. Som er i farven Electro Magnetic. Okay, det kan jeg slet ikke sige. Ja, det er også okay. Jeg laver det som sædvanligt et blogindlæg, hvor jeg skriver alle navnene og links til det, hvor jeg finder det. Og den tænkte jeg bare kunne være fed til et eller andet look her. Igen på kanalen, eller... Og det andet, noget mere fra NYX, det er denne her Eye Tint fra deres lingerie-linje, som er i farven Rose Pearl. Som er lidt mørkere end den farve, som jeg har vist fra Nilens Jord. Og den her har jeg prøvet, og den er så flot på øjnene. Bare for sig selv, bare sådan lige at tage hen over, eller til at lave et look med. Jeg har haft den på alene. Fordi det synes jeg, den var helt vildt flot til. Jeg ville virkelig ikke ind og lave alt muligt andet med den, fordi jeg synes bare, den var så pæn på øjnene. Så har jeg købt sådan en eyeliner her fra NYX. Ja, igen fra NYX. Som hedder Golden Olive, som er sådan en guld. Som er sådan en guld-olivenfarve, den er der. Og den tror jeg bare vil være super fin. Både som sådan en winged eyeliner, men også som... man kan måske lave en helt base af den, eller... Ja, hvad ved jeg. Jeg skal i hvert fald lege med den. Jeg har også købt denne her NYX HD Studio Concealer, som er min farve. Altså, det kan jeg lige... Det kan jeg allerede se. Den ligner nemlig i farven den concealer, jeg har fra MAC, som deres Pro Longwear Concealer. Og den er lys nok til mig, den jeg har fået skaffet mig der. Det er så også det eneste. Og jeg har også en forrimmel, som passer mig. Så jeg er på udkig, altid på udkig efter nye concealers, der er lyse nok. Og det næste, det er den her NYX Butter Lip Gloss i farven Peach Cobble. Ja, et eller andet. Som den her peach farve. Og jeg tror, den kunne være rigtig fin her til foråret og sommeren. Som bare giver sådan en lille peachy tint til læberne. Og det er bare det er jo den lidt blus, de skal. For mig behøver de ikke at lave den vildeste farve. For mig er det mere bare sådan for at få glosset og for at få fugtet og for at få... ja, for at få den der glossy finish. Så jeg har købt de her i sådan et sæt, som er sådan nogle cream lipsticks. Og den første farve, som er sådan en mørkerød-brun-agtig en, det er Put It On. Og den her sådan lidt mere brunlig nude, det er Brooklyn Thorn. Og den her sådan lidt grålig-blå-agtig, det er Stone Fox. Og det glæder jeg mig også til. Det bliver nok også mest til vinter. Så har jeg købt det sidste, fra NYX i hvert fald.
Så mangler kun Sephora og MAC sådan sæt her med eyeshadow, og man kan også bruge dem som eyeliner selvfølgelig. Der er en blå og en meget brun og sådan en rose gold-agtig farve og en anden glimmer-agtig farve og en tredje glimmer-agtig farve. I kan lige få lov til at se den her. Og så er der Milk, som er den hvide. Og Milk har jeg i forvejen, og den er til som base, hvis man skal have nogle lidt sarte øjenskygger på. Så er den rigtig god lige at lægge nedenunder, og så lægge den sarte øjenskygge oven. Købte jeg, fordi de havde rabat, hvis man købte for over et vis antal kroner. Jeg kan ikke huske, hvor meget det var. Så kunne man købe sådan et her duftlys til kun 50 kroner. Det var sådan noget. Og der har jeg købt, hvor står der, det er fra Sheilas, og det er et duftlys med orange duft. Det ser sådan her ud, og det var faktisk den her pakning, jeg faldt for, fordi den er udsmuk, og man ville jo også kunne bruge den bagefter til fyrfædslys måske. Og så dufter duftlyset bare rigtig godt af appelsin, og det er jo rigtig godt her til sommer. De sidste ting, jeg har at dele med jer i denne her omgang og det her haul, det er to ting fra MAC og nogle ting fra Sephora. Hvis vi starter med det fra MAC, så er det fra samme linje som er deres Viva Glam. Jeg ved ikke lige, hvordan man udtaler hendes navn, men jeg skal selvfølgelig igen skrive det i bloggen. Og den første, det er lipglossen, og de har jo samme farve. Og lipglossen er sådan en her pink glimmer ude smuk hen over læbestiften, hun også har lavet. Den er bare så flot, og hun er min yndlingsskuespiller. Efter jeg så hende i Person of Interest, hvor hun spiller politi, kriminalkommissær, så har jeg bare været helt vild med hende, og jeg se en serie mere, hun er med i, hvor hun også har hovedrollen, mener jeg. Og jeg glæder mig bare så meget til også at skulle se den, fordi jeg er bare blevet helt vild med hende. Ja. Nå, men videre til læbestiften. Det er denne her, den ser sådan her ud. Og jeg elsker, at de har lavet indpakning i den her pinke farve, altså med låget. Det er jo bare, i stedet for den der sorte, jeg har også en Viva Glam for hende der, Ariana Garden, Garden, et eller andet. Der er det bare den sorte, og så er det også ligesom her, deres underskrift skrevet indenunder, ikke? Men jeg elsker bare den her indpakning, fordi den passer til læbestiften. Den er også sådan hot pink. Altså, den er her. Og det er bare, altså, det er vildt. Det er fedt, at de også er gået ind og ændret indpakningen på den her måde. Det synes jeg klart, de burde gøre med deres læbestift. Nå, og det sidste sted, jeg vil vise, det er fra Sephora. Og der har jeg selvfølgelig også været inde af flere omgange. Jeg har sådan en ting med, at lige meget, om jeg skal ind og bruge penge, eller om jeg ikke skal bruge penge, eller om jeg bare lige er ude og kigge, eller for eksempel kan jeg godt lide at gå en tur i Frederiksbergcenteret, bare kigge og bare hygge, i stedet for bare at tage fra skole af hjem. Så kan jeg godt lige bare tage Frederiksbergcenteret, fordi der har de alle mine yndlingsbutikker. Og så skal jeg selvfølgelig altid ind i Sephora. Det er ikke altid, man kommer ud med noget, fordi det har man jo ikke råd til hele tiden. Men jeg købte tre ting for den der Sweet Too Faced Peach Collection. Og jeg var faktisk derinde på den, der udkom. Og jeg havde så tidligt fri, at de havde ikke nået at sælge noget derinde. Så jeg var den første inde i magasinet, der var inde og købe noget den dag. Jeg havde så tydeligt fri, at de havde ikke nået at åbne endnu, da jeg stod ude foran. Og det første, det er en af deres lipgloss, som er denne her, og det er i Peach Please. Og den er så flot. Den har jeg haft brugt så mange gange her, hvor det begyndte at blive lysere i vejret og blevet forår og sådan noget. Den er der. Og den er bare så flot, altså den ligger bare behageligt, og den er ikke sådan klistret på nogen måde, og der er ikke noget glimmer i, og det synes jeg faktisk også er fint nok. Men den er bare, altså Too Faced, de laver bare så gode læbeprodukter. Så en af de andre ting, det er denne her. Det er Glow-paletten, som er en bronzer, en blush og en highlighter. Men jeg bruger altså, jeg synes der er for meget glimmer i til bronzer og for meget glimmer i til blush.
Og highlighteren var så flot, altså. Så jeg bruger dem alle sammen som highlighter. Så det var den anden ting. Den sidste ting fra Peach, den der Peach-kollektion. Det er selvfølgelig øjenskyggepaletten, altså. Jeg har ikke købt den. Det er nok det, jeg synes, man skal gøre, hvis man vil have noget fra kollektionen sådan til at starte med. Så synes jeg helt klart, det er den her øjenskyggepalette. Den er simpelthen så flot pigmentering, og der er både shimmer og matte øjenskygger, og jeg har brugt den der, der hedder Luxurious Cover. Dem har jeg brugt rigtig, rigtig meget, og jeg synes simpelthen bare, at de er så fine, og jeg har det med nogle gange igen, når det skal gå stærkt om morgenen, så lægger jeg kun én farve henover, og det synes jeg er rigtig, rigtig flot. Men hvis man skulle lave et look, det kan man jo også sagtens. Igen synes jeg bare, at det er nemmest, når jeg har travlt om morgenen. Hvis jeg har lidt mere tid om morgenen, så kan jeg godt finde på at sætte mig og lave et look, men ja, igen, nogle gange skal det bare gå stærkt. Og den er jeg så glad for. Altså, det er bare den, jeg har hele frem, når det er. Altså, jeg stod og kiggede. Så da jeg var inde og købe det der Sweet Peach kollektion. Hvis man købte for over et vist antal penge, fik man den her Sephora-øjenskygge med, som jeg har prøvet og har brugt, og den er så fantastisk. Altså, den er så flot. Så fordi jeg havde købt over to produkter af Too Faced, så fik jeg den her Mascara Melt Off, som er sådan en mascara, du putter på øjnene. Altså, når du har mascara på, og så fjerner du det. Så det er sådan en mascara. Hvad hedder det? Mascara makeup remover ting. Nu er vi ved vejs ende, og jeg har gemt stjernen til sidst. som jeg har investeret i, vil jeg sige. Det er den her Anastasia Beverly Hills Nicole Goro, tror jeg hun hedder. Glow Kit. Som det her mega flotte lyserøde highlighter palette. Altså, jeg har købt min i Sephora i Frederiksberg Center for en lille måned siden, i starten af maj, tror jeg det var. Der havde de i hvert fald rimelig mange tilbage, men jeg ved selvfølgelig ikke, om de har fået dem så. Det kan jeg jo ikke svare på. Det er i hvert fald der, jeg har købt dem. Og der er jo de her seks gule smukke highlights. Den hvide har jeg brugt så mange gange. Jeg ved, du fungerer. Jeg har prøvet dig mange gange. Så dig tager jeg på-agtig, ikke? Jeg snakker lidt til den, som om den er en baby, men det er min makeup baby. Så ja, det er alt, hvad jeg har investeret her. Og det er egentlig bare det, jeg vil sige for den her video. Tak, fordi I så med. Jeg håber, I kunne lide den. Så hvis I kunne, så må I meget gerne give den et like. Og så har jeg selvfølgelig skrevet mine sociale medier nedenunder mine. Jeg vil bare sige hej hej.